Masser af slikmælk. Masser af slikmælk. Så tag en håndfuld op. Mads, tag en håndfuld op. Lige Brian Nielsen. Ja, så nakker helt op. Så er det slikket pænt ud af bukserne, så skal jeg suge den af. Ja, sæt dig. Ja, giv ham en håndfuld, Mads. Det er godt, det der. Det er virkelig godt. Kig ned på posen, Christian. Nej. Christian, en af dem i munden nu. Christian, prøv lige at tage hovedet ned i hans skridt. Hovedet i skridtet. Det var bare lige så... Ja, kom. Fantastisk.